halløj. Vi har dag 22 ud af 30. Det er en 10 minutters træning. Det er rigtig 10 minutter. Det er 5 øvelser, og vi skal igennem 2 gange. Man kan, hvis man vil, lave high knees ind imellem hver øvelse, så vi hele tiden holder os i gang. Og det prøver jeg at se, om jeg kan holde ud. Jeg tror, det bliver en konditionsmæssig hård træning. Det er i hvert fald lige min formodning, sådan lige umiddelbart. Men der er ikke nogen øvelser, I ikke kender. Jeg har i måske 2 øvelser, tager jeg min sandbag på ryggen. Og det er simpelthen for at få noget ekstra kilo på, men I kan sagtens lave øvelsen uden kiloene på. I skal sådan set lave fuldstændig den samme øvelse. Det er bare, jeg har bare lidt ekstra tons på. Yes, vi starter. High knees. Og den første er burpee lift off. Med armbøjning. Så vi kommer ned her. Ind her. Løft. Hop op. Ned. Armbøjning. Ind. Løft op. Og grunden til, at vi skal op og stå på hænderne, er jo for at give noget styrke til skuldrene. Plank cross. Så I kommer ind her. Rører modsat. Så tager jeg min sandbag i næste øvelse. Her laver vi squat, lunge back, squat, lunge back. Og I skal egentlig ikke op og strække benene. I skal blive ledet. Så skal I lave frogger and lift off. Ned her. Kommer ind. Hold det. Ind. Hop op. Ud. Ind. Hop op. Ud. Ind. Hop op. Og ud. Så syr en lår, ens lår altså til.
laver vi prisoner squat en kick. Der kan man vælge at tage sandbag med igen. Men nu laver jeg den her i første runde i hvert fald uden. Sidste øvelse. Squat and kick.
tager jeg lige den her igen. Jeg vil sige, overrasket over, hvor hård en 10 minutters træning kan være. I kan jo vælge, hvis det er fordi, det er lørdag, og I har masser af tid, så kan I jo vælge at køre en eller to runder mere. Men det står for egen regning, da jeg har besluttet mig for, at dagens træning i dag, altså min træning, den skulle ikke være længere. Så men det styrer I jo heldigvis helt selv. Bare pas på jer selv derude og husk nu at holde de der pauser. Sørg for, at I ikke træner hver dag, men har nogle pauser derefter, som jeg skrev ind på min hjemmeside. Musklerne skal bruge tid til at genopbygge for at blive stærkere. Og det får de ikke lov til, hvis man træner hele tiden. 10 minutter, og hvad før søren, der kan sådan 10 minutter ikke gøre? Jeg sveder, og jeg håber også, I gør, og vi ses. Hej!